Inden jeg starter den her video, skal jeg lige sige, at den her video er betalt og sponsoreret af Supercop. Supercop-bot, det er en Supreme-robot. Den er virkelig hurtig, den er virkelig god. Der er lidt problemer med den lige nu. Men ja, hvis I gerne vil have jeres ordre, og I gerne vil have 10% rabat, så brug min rabatkode lige hernede under. Det er alle de der links, så går jeg ind for de forskellige. Og så går direkte til PayPal med min kode. Og så får I så produktet på jeres e-mail. Hej så sammen, og velkommen til den her video. Mit navn er Lars Brandt, og velkommen til den her kanal. I dag der skal jeg vise, hvad I kan bruge jeres Supreme-poser til. Jeg har nogle par stykker, og jeg synes, de begynder at flyde rimelig meget. Så jeg vil egentlig bare gøre noget ved det. Så i den her video, der viser jeg, hvordan I kan lave jeres egen Supreme pung gratis. Altså hvis I har sådan en her, for ellers er det ikke gratis. I får i hvert fald sådan en her med, når I køber noget fra Supreme. Ja, det I skal bruge, det er en tus, saks, en hobbykniv, en lineal, noget dobbeltklisterende tape. Jeg havde ikke lige sådan noget normalt noget, men min far havde sådan noget nede i hans værksted. Så jeg bruger bare det her. Og så skal I selvfølgelig bruge sådan en her. Vi skal kun bruge den første side, men jeg har to, hvis jeg fucker op. Ja, og så skal vi også lige bruge et A4-papir. Så ja, lad os ellers bare se at komme i gang. By the way, shoutout til ham, som jeg fik ideen frem. Han kommer op lige her. Jeg kan lige gå ind og tjekke hans video ud. Den er godt nok på amerikansk, men ja, jeg tænkte, det var en sjov idé, og så har jeg ikke nogen videoidéer selv. Okay, først det gør, det er, at I tager jeres pose, og så cutter I den ligesom her ud siden, fordi vi skal kun bruge det her stykke. Okay, sådan der. Så det her stykke, det skal vi ikke bruge mere. Det her stykke, det skal vi ikke bruge mere, så det sætter I bare til siden. Så tager I det her stykke, som I har. Der er bare det her stykke. Så tager I så, hold lige siden af her. Så tager I så altså fire papirer. Skal I ligesom finde ud af, hvor den skal være. I skal sætte det der bokslogo, det skal I sætte ned i bunden. Men der skal også være lidt space under. Så tager I så jeres tus. Så markerer jeg det egentlig bare hele vejen rundt. Så kan jeg bare tage og cut det her ud, og ja. Så jeg kører bare lige en hurtig timelapse nu. Okay, så nu burde jeg gerne have noget, som der ligner sådan her. Okay, så nu der skal I så tage jeres 100 kroner seddel, eller bare en seddel, og så skal I så putte det over, men det magter jeg ikke til, så jeg folder bare sådan her. Okay, så det vi har gjort nu, det er ligesom vi har foldet den her. Vi har foldet det her stykke hernede, og så herfra, så folder I den egentlig bare igen. Okay, så herfra, når I så har foldet de her to ind, så skal I bare cutte det her sidste stykke her, hvis I kan se det. Så skal I bare cutte det sidste stykke her. Det er lidt svært at se på video, men der er sådan lige et stykke efter, at I kan cutte, så er det bare det der. Gør jeg også lige. Okay, så nu, der er ligesom, nu kan man folde den, ligesom, nu kan man folde dem i tre stykker, så er de lige store, okay? Okay, så tager I cirka, så folder I bare det her stykke hernede fra, og det folder I bare. Jeg skal ikke folde så meget op, sådan der, vil jeg tro. Og så kører I den ellers bare hele vejen over. Jeg ved ikke, om I kan se det, men så folder man den ligesom her. Man folder bare det yderste stykke, det folder man bare lige ind. Og det gør jeg også på den modsatte side. Okay, jeg har lige fundet ud af, at det er rimelig svært at folde med det her plastik noget. Okay, så nu der tager I så jeres saks. Og så klipper I her, hvor I har foldet. Der klipper I bare ind alle steder. Så tager I så og folder de her ind. Okay, så tager I så jeres dobbeltstikkende tape. Så tager I bare det. Okay, så har vi det her stykke. Så putter vi det så her på, sådan der. Okay, jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan I nok ikke så langt væk fra. Men så putter I bare stoppelsidende tape her, mens at de der to de folder ud her. Ikke? Putter I bare på der, og så tager det af. Og det skal jeg også gøre over på den anden side. Sådan, nu kan I se meget bedre. Okay, super. Så nu har vi den ene side her, og det gør vi også lige med den anden side. Sådan der. Sådan. Okay, nu er det på, nu er det på. Okay, det er på den her side. Okay, så tager vi den her. Sådan der. Så folder vi den herover. Så skal jeg lige klistre. Og det samme gør vi med den her side. Jeg håber virkelig, I kan se det her, for ellers så den her video bare spild af Supreme-poser. Okay, så tager vi så de her sidste to stykker. Så gør vi præcis det samme igen. Så jeg tager bare lige et stykke her. Så klipper jeg bare her langs igen. Okay, nu har jeg lige fået noget op, fordi det var ikke meningen, at jeg skulle bruge den her side endnu. Men så skal I så tage det her stykke og folde op her. Og så folder I bare langs. Nå, nu kan jeg se, hvad det er. Hvordan det er, det bliver. Ah, ja, yeah, okay. Okay, så tager vi også lige det her af. Putter det under og bam! Sådan der. Nu er jeg faktisk færdig. Det her er resultatet, så I kan åbne her, og så har I så alle jeres mønter deri. Eller penge hedder det. Men jeg har lige fundet ud af, at den her den vender rundt forkert. Så den kommer til at være sådan her. Det er jo ikke nær så fedt.
Så det jeg gør, så nu folder jeg bare, fordi at jeg har set, at det her, den vender rundt forkert, så jeg folder den bare her på midten, og så når jeg åbner, så jeg læser ting. Jeg har tænkt mig at tage den anden side, hvor den? Den anden side, den har jeg så tænkt mig at putte ovenpå, så det er på begge sider. Man kunne også godt tage cardholders her, det overvejer lidt at gøre, men jeg ved det ikke helt. Så er det en. Så jeg fandt lige et GameStop-kort. Det er lige meget, hvad det er, vi bruger. Så det vi gør, det er, at vi tager den her side. Gør da lige det her ud. Det her, det gemmer jeg lige til senere, så jeg kan putte det rundt om der. Så skal jeg bruge det her lange stykke. Sådan, nu den er i hvert fald helt bolden. Den kan vi ikke bruge mere. Så nu har jeg det her stykke. Så skal vi tage vores GameStop-kort. Sådan noget der. Tror jeg. Okay, så nu har det der, og så gør du så det der stykke. Fold it in the backside, so the edge is cleaner. And cut off the excess. Okay, så det du gjorde, det var, du gjorde sådan der. Sådan der, tror jeg. Okay, sådan der. Ja, så det vi gjorde, det var, vi gjorde sådan der. Ja, okay. Så nu har vi det her. Tag de her to sider, og bøjer ned her. Sådan der. Hvad gjorde du der? Så kører vi de her hjørner af. Det gør hun. Okay, så nu tager vi dobbeltklippende tape. Boom! Sådan! Det var da ikke så svært, var det? Så nu har vi en kort. Også en kortholder. Så nu har vi det her. Boom! Super nice! Og så kan vi også have penge hernede i. Og der. Så nu, der har jeg så tænkt mig lige at lime det her stykke på. Herom. Så er jeg færdig. Endelig. Sådan. Okay, så resultatet. Det blev simpelthen. Nu folder den lige sammen. Det blev simpelthen det her. Så vi har så Supreme på begge sider. Og så kan vi så åbne den. Og så har vi så en kort holder her til kreditkort eller sådan noget. Den er mega fed. Det kan godt være, det tog mig sådan over 20 minutter at lave. Men det var godt nok det værd. Jeg håber virkelig, at den her video den blev god. Jeg håber virkelig, at I kunne bruge den til noget. I kan også... her, der kan I også få penge ind. Håber virkelig, at den her video den blev underholdende. Og ja, tak fordi I så med på den anden video. YouTube. Vi skal gerne have flere tutorials som det her, hvor jeg laver et eller andet, hvor jeg fucker mine ting op. Fordi der roder virkelig meget lige derovre. Og ja. Og... det er lidt spild af poser. Ej, det er det på en måde ikke, fordi jeg har virkelig mange, og de fylder rimelig meget. Ja, det er i hvert fald det for den her video, YouTube. Tak fordi I så med på den her video. Husk at smide like på den her video. Og ellers har jeg ikke særlig meget mere at sige, YouTube. Vi ses nok en gang, YouTube. Hej hej.